Der er ofte nogen, der har spurgt mig, Jakob, hvad er forskellen på bars og på TFT? Er det ikke ligegyldigt, hvad jeg vælger? Og nej, selvfølgelig er det ikke ligegyldigt, hvad du vælger, for der er stor forskel. TFT, altså tankefeltterapi, der kan vi behandle sådan helt specifikke problemstillinger. Det kan være vandskræk, højdeskræk, eksamensangst. Det kan også være noget, der ligger tilbage i fortiden, noget traume, du har oplevet. Det kan være et trafikuheld, det kan være kærestesorg, det kan være traumer. Bars derimod, der kan vi ikke helt selv bestemme, hvad vi vil gå ind og behandle på. Nogle gange, så kan vi godt spørge ind til noget og sige, okay, hvordan får jeg et nyt arbejde? Hvad skal der til for, at mit arbejde bliver mere spændende? Og stille de her åbne spørgsmål. Og i stedet for at rende og lede efter svarene, fordi hvis vi kender svarene, så har vi ikke brug for at stille spørgsmålene. Så tillader vi bare, at vi tillader bare forandring, at den kommer ind. Vi tillader bare, at der kommer noget andet i stedet for. At der er noget andet, der bliver sat i stedet for. Så bars handler om at åbne muligheder for sig selv, og selvfølgelig få ryddet op på sin harddisk, for det er jo det, bars kan. Det er den her oprydning af harddisken. Så tankefeltterapi, det er til helt specifikke problemstillinger, og bars, det er sådan lidt mere spredt. Jeg plejer faktisk at lave sådan en lille sammenligning, hvor jeg siger, tankefeltterapi, der skyder du med riffel. Der kan du ramme bullseye, men med bars, der er det lidt mere shotgun. Der spreder vi havne og kan ikke helt selv bestemme, hvad det er, vi behandler. Men fælles for dem begge er, at vi oplever store forandringer og store forbedringer i vores liv, når vi bruger dem.